Dag YouTube, det er mig igen med noget Euro Truck Simulator 2. Og jeg har startet helt fra bunden af, så du kan se nu. Det er 0 faktisk. Og jeg har ikke startet helt fra starten af. Jeg har gennemført min første mission. Og ja, så har jeg bare startet med optag. Vi bare gå i gang. Hvad kan det ske til næste sæson? Har jeg lidt hestekraft for den der? Jeg tror det er den der. Giver det sammen. Sammen her. Jeg gider ikke noget musik. Og ja, sådan der. Og ja, I kan se alting på ultra. Og ja. Nu er vi i hvert fald sikre på, at det er på ultra. Så, lad os bare komme i gang. Der er ikke nogen bag mig, så det er jo bare dejligt. Men jeg er altså ikke den bedste lastbilchauffør. Så vi kommer nok til at skade lastbilen lidt og sådan nogle ting. Hvor er lidt. Der er forbi. Så, men jeg er jo lige startet som YouTuber. Og ja, der har jo ikke været så meget aktivitet på det nu, men det er fordi jeg skal i optage, ikke medmindre jeg har lyst til det, og jeg har ikke rigtig haft så meget lyst til det her på det seneste. Jeg har ikke rigtig vidst, hvad jeg skulle optage og sådan nogle ting, men nu kommer der i hvert fald, nu regner jeg med, at der kommer en del af det her Euro Truck Simulator og måske lidt Flight Simulator. Der er jeg godt nok stadigvæk med at få det til at virke ordentligt med knapperne og alt det der, men det burde være bedre, når jeg begynder at optage igen. Men ellers så bliver det jo nok mest Euro Truck Simulator og Arma 2. Så jeg har faktisk spillet lidt off-cam Arma 2, og der mødte jeg en rigtig flink fyr fra Rusland, som jeg måske kommer til at optage lidt med. Jeg kan lige se, at jeg har fået en mail. Ja. Ja. I kan lige selv læse det igennem, fordi det gider jeg ikke til. Ja. Jeg er begyndt at optage efter jeg har fået min nye computer. Og jeg havde faktisk det her på min gamle computer. Der var jeg faktisk i level 26, tror jeg. Så jeg startede helt forfra. Jeg har sådan set læst alle mailsene, og det er derfor jeg ikke går så meget op i mails og men lige nu så er det helt, jeg har ikke nogen mods til, eller add-ons, eller noget som helst.
det rene spil, som man kan sige. Så men der skal nok komme mods på og sådan noget lidt senere. Og måske en map, som måske er lidt større, eller som har nogle lidt bedre features, eller sådan nogle ting. Satan laver det sidespejl. Sådan der. Vi starter det til den ro måde, jo. Jeg skal lige vende mig til de her controls her, så der bliver meget fumlen de første par videoer her. Især med controls og fordi jeg havde jo et helt rigtig godt setup på min gamle computer. Men da jeg skiftede, så jeg kan jo ikke huske på alt. Så lige køre lidt langsomt, så bussen kan overhælde, så vi kan komme ind. Vi skal jo dreje lige heroppe. Men ja, altså når vi kommer længere frem, og jeg får min egen lastbil og sådan noget, så og jeg får den opgraderet, så kommer jeg ikke til at bruge den GPS der, så kommer jeg til at bruge den der der er indbygget i lastbil. Men lige nu så har jeg stærkt behov for den. Shit. Så. Men jeg er jo stort set lige startet, og ja, der kommer et par videoer op her med det her, for ikke. Ja, jeg kommer nok til at spille det her en del. Det er dejligt afslappende og lige koble af på. Men ellers så sker der sgu ikke det helt vildt. Jeg har faktisk noget fodbold kørende. Lige nu så er vi til noget Handley Cup, eller ja, det kommer an på, når den kommer op. Så det jeg er nok, jeg ved ikke om der kommer så mange videoer ud, men der kommer lidt. Så ja, vi må lige sige, skrive i beskrivelsen, eller send mig en besked privat, hvis I vil have, at jeg skal klippe lidt ud på turen derover, eller om I vil se det hele. Jeg kan godt se, at det måske kan blive lidt kedeligt at sidde og se på mig køre. Ja, der sker jo ikke det helt vildt i Truck Simulator som sådan. Men jeg kan i hvert fald anbefale det til jer, hvis I har et ret, altså til computeren. Så vil jeg i hvert fald anbefale det til jer. Det er et rigtig godt spil. Det har jo selvfølgelig sin fejl, sådan noget med, at hvis man kører på motorvejen, det man må, så kan den godt vælte i nogle svingene. Så det er meget nemmere end den burde i virkeligheden, men det lærer man, hvornår man skal gøre sådan noget. Og ja, ellers er det et skide godt spil, synes jeg. Nu kan jeg se, at der er sådan en her. Det kan vi bare købe. Jeg har sgu aldrig været herovre før. Jeg har som regel holdt mig over i den mere vestlige del af Europa, eller den map, der nu er her.
I gerne kan lide, eller hvis I kan lide sådan nogle simulatorer og noget man kan slappe lidt af med og sådan nogle ting, så vil jeg i hvert fald anbefale det her. Det er dejligt at koble af til, og ja, nogle gange så kan man godt blive lidt irriteret over de andre, du ved, computerspillerne, der er i, eller NPC'sne, fordi de kan sgu godt køre bedre efter min mening. Selvfølgelig, det er jo begrænset, hvad sådan nogle de kan. Så. Men jeg ved ikke, om jeg skal... Det må jeg lige skrive i comment eller privat besked mig. Fordi jeg ved ikke, om jeg skal lave episoderne som de ture, jeg tager for eksempel fra det ene sted til det andet sted, eller om jeg skal filme bare 20 minutter, som det nok bliver fremover. Så det skal I lige hjælpe mig med, hvad I helst vil. Jeg tror i starten, så bliver det bare... Episoderne, de bliver bare fra den ene by til den anden, som de laster inden for. Så... Det må I lige leve med indtil videre. Ja, jeg har faktisk kun fået... Jeg har ikke fået så meget aktivitet, men det håber jeg, det bliver bedre på min kanal. Det kunne være dejligt, hvis der er nogen, der gad at se de videoer, jeg laver og bruger tid på. Det kan de jo selv bestemme. Ja, det kan godt være, at jeg skruer lidt ned på grafikken her, fordi jeg har sådan lige under det de anbefaler til at optage med. Det lagger lidt en gang imellem. Det kan jeg lige prøve at se, om jeg kan få ordnet. Hvad sker der, for de kører så langsomt her? Det er lidt for lys på, som alle de andre. Men ja, hvis I har spillet Euro Truck Simulator 1, og I ikke har fået det her, for I ikke ved, om det er godt nok, eller om det skulle være ligesom det andet. Så jeg synes, det er mega fedt i forhold til, hvad det andet er. Jeg vil 100 gange klart spille det her i stedet for det andet. Både fordi, at det er så meget bedre end det andet, og både med grafik og de ting, man kan her i, og de har virkelig arbejdet på det, synes jeg. Men jeg skal heller ikke... Altså, jeg er ikke den største gamer, og jeg har ikke så meget forstand på computer og sådan noget, så jeg kommer nok ikke til at vide så meget med... Så jeg kommer ikke til at udtale mig så meget om sådan noget som... Altså, hvad engine de bruger, eller... Altså, sådan nogle ting. Fordi det har jeg ikke forstand på. Jeg spiller det, fordi jeg synes, det er sjovt, eller hyggeligt, eller... Jeg kan godt lide at spille det, og jeg spiller det ikke, fordi at alle andre gør det, eller fordi at det bruger den her motor, eller engine. Men jeg håber virkelig, at I gider at se på det, og at jeg forhåbentlig kan have den her et lille stykke tid, og jeg måske kan blive YouTube-partner, eller få et partnerskab med nogen, så jeg kan købe nogle lidt federe spil til jer måske, og som I måske gider se lidt mere på. Og ja, jeg overvejer faktisk så slet at købe Far Cry 3. Det må vi lige så se til den tid, om vi får råd til det. Så skal jeg på den her. Nej, det kan jeg ikke. Ja, det her det er jo en af de ting, som ikke er med i Euro Truck Simulator 2. Det synes jeg, det er en rigtig fed detalje, de har fået med her. Det
gøre det lidt mere realistisk. Jeg håber eddermame det er maskine, ellers er det nok lidt underligt. Ja. Jeg er helt ude for at give ham lidt plads. Så plads til mere, jeg kan køre ind. Ja, det er det. Men jeg er jo sådan meget ny til det her, og jeg har ikke rigtig prøvet sådan noget commentary før. Så de første par videoer her, som kommer ud, og måske lidt af de næste, de bliver måske lidt dårligere med min lyd, den kan I måske ikke høre så godt, og jeg har ikke ligefrem den bedste headset til at optage lyd med, så det bliver måske også bedre, hvis jeg kan få nogle flere subs, og jeg kan få et partnerskab. Nu må vi tage til den side. I hvert fald, det bliver i hvert fald meget bedre nu, når at jeg kan få nogle flere penge at bruge, men uanset hvad, så får jeg det i hvert fald bedre udstyr hen ad vejen, fordi altså jeg tjener jo også selv penge, og de penge vil jeg gerne bruge til lidt YouTube eller til lidt computerting, som gør det meget bedre end det er nu. Det kommer nok bare til at tage lidt tid. Så opdagede jeg lige en by, som jeg ikke engang gider at prøve at udtale. Ja, jeg skal i hvert fald prøve at få noget bedre styr på de her controls, og kører måske også lidt off-screen, så jeg kan få nogle flere penge, og det kan blive lidt sjovere at se på. Så. Og så skal I huske, at I skal bare sige eller skrive, hvis der er noget, I synes, der kunne være bedre, og hvis der er nogle specielle spil, I gerne vil have mig til at bruge, eller nogle mods, som I gerne vil se mig bruge, så skal I bare sende linket til mig, eller lægge det i beskrivelsen, så skal jeg nok se, hvad jeg kan gøre. Shit. Det var... Den kunne vi godt nå. Det kunne vi så ikke åbenbart. Men ja, det er nok der, det mest kommer ud på min kanal. Skal vi prøve at gøre det lidt professionelt, eller hvad? Lad os bare prøve at se, om vi kan. Så prøver vi lige det der. Det kommer måske ikke til at gå godt det her, det tror jeg ikke. Vi kan da prøve. Oh shit, forkert vej. Ja, jeg ved så ikke, om I kan høre vildt ret. Det kan måske godt blive lidt irriterende. Vi skal i hvert fald... Ja, som jeg har sagt, jeg har ikke ligefrem den bedste mikrofon nu, så jeg skal prøve at se, om det kan blive bedre. Hvad det kan jeg i hvert fald.